Hej alle sammen, nu vil jeg så vise jer mit fyrværkeri part 1. Jeg har lige været til Hansen og købte en Daddy Pack, hvor jeg fik 2 batterier med, Indus og Aquila. Og der er 460 gram krudt i Indus og 144 gram nem i Aquila. Så jeg håber de er gode, og det er Aquila 25 skud og Indus 24 skud. Så jeg tror de er rimelig kraftige. Så har jeg købt et Dallas med 200 gram krudt i. Hvor mange skud er det? Jeg tror det er 16. Står det noget sted? Nej. I må godt lige skrive det, hvis I ved det. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Hvor mange skud det er. Og så i den der Daddy Pack, der fyldte 2 kæmpe bomberør med. De er rimelig store. Der er på 48 gram krudt i. Så det er meget, meget fedt. Og dem her, der er kun 38, og de er meget tyndere, som I kan se. Så har jeg 2 kugleriketter, 2,5 tommer, tror jeg det er. Og så har jeg en stor gamma raket på 74 gram. Så det er meget godt. Hvor meget af dem her, der skal vi se. 71 gram. Så fik jeg 3 hexylsortimenter til 3 kroner per styk, fordi de ikke havde de små. Så det var meget heldigt, synes jeg. Så jeg købte en pakke Dragon Balls. Og så har jeg købt et Sound of Music. Der er faldskærmsraketter, Ground Bloom Flowers og Dragon Balls og stjernekaster, fontæner, romerlys, trækbomber og sådan noget. Lidt småt. Og så skal det lige siges, at jeg har et stort familiesortiment også for restsalget. Det er bare ikke her, fordi det er hos min fætter. De købte lige for mig her i fredags. Men det her, det var så part 1 af mit fyrværkeri, og vi ses. Der kommer nok nogle tester, så ses vi selvfølgelig til part 2. Vi ses, hej.